Vi optager en bitte film. Og det er Grav, Anders og så mig selv. Har I noget at sige, drenge, til? Ja, der ser vi jo noget meget spændende kalk, som gennem flere år lagret og dryppet på loftet og vægge. Hørte I det? Og hvor står vi henne, Anders? I en bunker i Taiwan. En af de største bunker i Taiwan. Og vi er i stueetagen. Og i kalk. Og alt det vi ser her, det er, som Grav sagde, kalk, der er dryppet ned fra væggene og fra loftet i nogle år. Cirka 70 år. Cirka 70 år. 1940. Og det er meget mørkt herinde. Vi har sat stringlys herinde, så man kan bedre se. Og det er mere hyggeligt. Som man kan se, så er rummene herinde, de er faktisk ret store. Man kan nok ikke se så meget på grund af at det er så mørkt, men rummene, de er faktisk pænt store herinde. Vi har sat små stearinlys rundt herinde, så man kan se noget. Og der er et stort hul herinde på stueplan med fyldt med vand, hvor vi ikke rigtig ved, hvad der er. Så fortsætter vi videre ind af en dør til et lille rum. Og vi kan høre Anders snakke i baggrunden. Som man se herinde, så er der også små kalkaflejninger i form af små pletter. Og det findes også på væggene. Og her hænger et stykke gammel rusten jern. I en meget tynd tråd. Ja, i en meget tynd tråd. Lige i hvert fald sammen. Var ikke længe. Loftet er Godt rusten. godt rusten, ja. Vi fortsætter videre ind i et rum. Lidt mindre rum, ja. Som vi kender nok som lidt ligesom en brygge, et lille rum med døre til, der fører andre steder ind. Herinde, det er et lille isoleret rum, hvor der er hul ned med en masse vand. Og Det er temmelig dybt. det er temmelig dybt, ja. Der er skrevet forskellige ting på væggene herinde. For eksempel Koglo. Og Rasmus vil prøve sådan en sten i vand. Så man kan høre, så der er meget genlyd herinde. Det er meget ekoagtigt. Vi fortsætter ind i et mindre rum, og som man kan se lige ved døren, der er endnu en af de der kalkaflejninger, og de er meget skrøbelige. Så vi kan prøve at sparke lidt til dem. Så det knækker det lidt. De her kalkpinde, der hænger lidt blot her, de er hule indvendigt, så vi prøver at skubbe til en af dem her. Hvis Anders lige vil skubbe til en af dem, så kan I se, at de går meget nemt i stykker. Og sorry. Og vi siger bare tak herfra. Cut, Eddie, cut.